Vi skal i denne video kigge på carbonhydrider, herunder alkaner. Alkaner er kendetegnet ved, at der mellem to carbonatomer er en enkelt binding. Alle alkaner ender på AN. Til højre er de 10 første alkaner vist med hoved, med navn og molekylformen. Alkaner kan være ligekædede, forgrenede eller cykliske. Den længste kæde af sammenhængende carbonatomer kaldes hovedkæden, herom lidt senere. Den generelle form for alkaner er CnH2n+2. Lad os prøve at komme videre. Den første alkan, vi skal kigge på, er metan. Strukturformen for metan er vist til højre. Jeg vil nu prøve at vise bindingsforholdet med elektronprikformer. Vi starter med at tegne carbonatomet. Det er i fjerde hovedgruppe og skal have 4 elektroner omkring sig. Det har 4 hydrogen, som bidrager hver med 1 elektron. Således. Nu vil jeg vise elektronparbindinger med cirkler. Der er en elektronparbinding der, der, her og her. Vi ser, at carbonatomer har 8 elektroner omkring sig, og hver hydrogen har 2 elektroner omkring sig. Det vil sige, at hydrogenatomets første skal er fyldt op. Når vi tegner strukturformen, som er vist til højre, så erstattes en elektron parbinding med en streg. Den næste alkan, vi skal kigge på, er etan. Den har molekylformen C2H6. Husk, carbonatomerne sidder sammen i en kæde. Vi tegner to carbonatomer med hver 4 elektroner omkring, da carbon jo er i fjerde hovedgruppe. Nu afsætter jeg 6 hydrogenatomer. Det går lige et sekund, så er vi færdige med det. Sådan. Nu viser jeg elektronparbindingerne, der opstår med cirkler. Først skal vi have en elektronparbinding mellem de to carbonatomer. Det er jo enkeltbindingen. Så har vi elektronparbinding her, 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 her og her. Så for at tegne strukturformen, der kan vi erstatte hver elektronparbinding med en streg. Strukturformen for etan er vist til højre. Den næste alkan, vi skal kigge på, er propan. Det er C3H8. Den længste kæde af sammenhængende carbonatomer, hovedkæden her, er de her tre carbonatomer, som hænger sammen. Det næste, vi skal kigge på, det er de tre næste alkaner. Det er butan, pentan og hexan. Jeg prøver at vise hovedkæderne ved butan, pentan og hexan. Ved butan har vi hovedkæden her, her og her. Hovedkæden er den længste kæde af sammenhængende carbonatomer. I midten, der kan I se billeder af molekylerne bygget med molekylebyggesæt. Så husk, at de ligekædede alkaner er kendetegnet ved, de har en kæde af sammenhængende carbonatomer. Nu prøver vi at kigge på det, der hedder en forgrenet alkan. Her skal vi kigge på alkanen 2-metylpentan. Det vi vil kigge på, det er, vi vil finde hovedkæden og så forgreningen. Navngivningen kommer senere. Hovedkæden er den længste kæde af sammenhængende carbonatomer. Så hovedkæden har vi her. Det der er hovedkæden. Så prøver vi at finde forgreningen, som hedder metyl. Den kan vi give farven rød også.
Her har vi, eller sidekæden, metyl. Så hovedkæde. Eller den længste kæde af sammenhængende carbonatomer. Og så forgreningen, som er her. Så prøver vi at kigge på et eksempel på en cyklisk alkan. Her har jeg taget cyklohexan med molekylformen C6H12 til midt i billedet kan I se strukturformen. Det, der kendetegner de cykliske alkaner, det er, at carbonatomerne hænger sammen i en ring. Og det betyder, at formlen CnH2n plus 2 for de cykliske alkaner, den ikke lige holder vand her. Fordi hvis vi havde C, altså N lige 6, så skulle vi jo få H lige 14. Så de to carbonatomer, der mangler, de bruges til at binde, de to hydrogenatomer, der mangler, bruges til at binde carbonatomerne sammen i en kæde. Det er jo sådan en intro til alkaner. Hej.